I denne video vil jeg prøve at anskueliggøre at det ikke kun er ledige borgere der udgør en udgift for den danske statskasse, men at de også faktisk betaler skat og på mange måder bidrager til samfundsøkonomien. Hvem koster mest for det danske samfund, og de danske skatteyder er det ledige borgere i Danmark eller prik prik prik? Spørgsmålstegn. Ledige borgere i Danmark, de skaber jobs. Som ledige i Danmark, der skaber der jobs til sagsbehandlere i fagforeningen, sagsbehandlinger i A-kassen, sagsbehandlinger i de kommunale jobcentre, dem er der cirka 10.000 af, sagsbehandlere og jurister i Ankerstyrelsen, spindoktorer i Beskæftigelsesministeriet med flere, socialrådgivere i landets kommuner, fagforeninger, A-kasser samt private socialrådgivere. Så er der politikere, altså i Folketing og kommuner, der sidder i diverse nævn og udvalg. Så kommer der ansat i styrelse af ministeriet regional arbejdsmarkedsråd, ansat i KL Kommuners Landsforening og et væld af akademikere og djøffer, ledere, chefer samt administrativ medarbejdere. Det tæller alt sammen op. Og som led i Danmark, der er du med til at sørge for, at de her mennesker de har et fast arbejde og en fast indkomst. Hvis du er lidt fræk oven i hovedet, så begynder du som ledig borger i Danmark at tænke, jeg er arbejdsgiver. Jeg holder julene i gang Ledige borgere i Danmark, de betaler rent faktisk også skat. Som ledig i Danmark betaler du skat af dine dagpenge eller din kontanthjælp. Og både dagpenge og kontanthjælpen er systematisk blevet udhulet gennem flere ti år i Danmark. Og kontanthjælpen, den kan sammenlignes direkte med de historiske fattigdomsydelser. Og tidligere mistede man også som, som fattiglem i Danmark sin borgerlige rettigheder. Man måtte ikke stemme til valg, og man måtte ikke gifte sig. Der er der nogle politiske partier, der synes, at det kunne være smart at genindføre igen, at borgere, der er på overførselsindkomster, de skal slet ikke have lov at stemme til folketingsvalg. Så har vi også af med de fattige lemmer der. Og de såkaldte satsmidler, de kom jo netop for overførselsindkomster, der ikke blev prisreguleret. På den måde kunne danske politikere tage fra de fattige og uddele julegaver til de fattige. Det er smart. Øh. Og når de rige skal have skattelettelser, mens de fattige de må holde for i diverse øh, såkaldte reformer. Ja, så kalder man det også en omvendt Robin Hood. Robin Hood var jo ellers var jo netop kendt for at stjæle for de rige og omfordel til de fattige. Det er et spørgsmål om fordelingspolitik og politiske prioriteringer. Og de bliver foretaget af Folketinget. ledige i Danmark, de er også forbrugere. Ledige borgere, de skal også have noget at spise. De skal have pladser til deres børn i daginstitutioner, skoler. Det have arbejde. De skal have nyt tøj. Måske skal de også have på par nye sko en gang imellem, hvis de har råd. De skal anvende offentlig transport eller egen bil eller MC, hvad vi jeg. De skal på kurser og tage uddannelser. Og de skal måske også en gang imellem ud og opleve kultur, hvis de altså har råd. Fordi på en kontanthjælp, så er der overhovedet ikke råd til teaterture eller lignende. Alt sammen noget, der skaber omsætninger og kroner i statskassen. En klog parasit slår ikke sin værtsorganisme helt ihjel. Forestiller vi os en utopisk situation i Danmark, hvor al ledighed med et fingerslag forsvandt, ja, så vil det nok medføre, at der nok var omkring mellem 50-100.000 mennesker i Danmark, der mistede deres faste arbejde og deres lønindtægt. Ledelskaber skaber også jobs og omsætning til de mange andre aktører, der anvendes i landets kommuner som er aktiveringsaktører og fungerer også som fyld i diverse kommunale aktiveringsprojekter, så kan man fra det lokale jobcenter krydse dem af, indsende nogle måltal til Beskæftigelsesministeriet, og så efterfølgende få noget statslig refusion fra staten. Uh, det er godt. Det går lige ned i kommunekassen. Og de kan også anvendes som løntrykkere af diverse firmaer i øvrigt godkendt af fagbevægelsen. Det kan eksempel være virksomhedspraktik. Der er stort set ingen borgere, der kommer i virksomhedspraktikker, der efterfølgende ansættes ordinært efter at have været misbrugt i virksomhedspraktikker. Og ja, dansk supermarked rigtig god til det nummer. Man anvender ledige borgere på samlebånd i virksomhedspraktikker, og der er stort set ingen, for, for ikke at sige. Ingen, der bliver ordentligt ansat. Det er jo bare at tage den næste aktiverede borger ind i virksomhedspraktik, og så kan man også bagefter gå ud og sige, at vi løser et samfundsansvar her. Så siger vi det. Hvem har kostet mest? Tager vi de samlede omkostninger for alle ledede i borgere i Danmark og holder det op imod, og her tænker jeg altså på, den samlede omkostning for den danske stat ved, at borgerne er på kontanthjælp, på dagpenge, på ressourceforløbsydelse og, og førtid, ikke førtidspension, fordi så skal de jo ikke arbejde. Hvis vi tager de tal og holder det op imod, hvad Danske Banks vedvarende svingel og hvidvaske penge i udlandet har kostet den danske stat og skatteyderne, det er verdens største hvidvaskskandal. Den kostede 15 milliarder kroner. Jeg siger 15 milliarder eller undskyld, 1.500 milliarder kroner. Undskyld. Det var lidt større. Og så det vedvarende fumleri i skat med, at det var Hans Jørgen eller hvad han nu hed, der sad alene på sit kontor og skulle holde øje med øh, kontrollen af udbytteskat. Ja, det kostede de danske skatteyder og den danske stat 12,5 milliarder. Det politiske ansvar kan vi så placere hos skiftende skatteminister og forskellige politiske partier, der på trods af kraftige advarsler, valgte at skære kraftigt ned på kontrollen i skat. Og ansvaret for Danske Banks vedvarende svindel, ja, det kan vi placere delvist hos det danske Finanstilsyn, hvor den tidligere leder af Finanstilsynet i øvrigt også selv havde medvirket i skattespekulationer imod den danske stat. Han er i øvrigt underviser i økonomi på Copenhagen Business School. Men det hører du ikke de borgerlige eller centrum-venstre, altså Socialdemokratiet, rase imod. Fordi de her mennesker, de indgår jo også i magtens netværk. Prøv selv at gå ud og kigge på hjemmesiden, magtelite, og så søg på nogle af de helt centrale aktører. Det er altid nemt at sparke ned af. Mange danskere synes, at ledet er nogle asserøve, der bare skal se at finde sig et ordentligt arbejde. Også selvom de er funktionsnedsat fysisk eller psykisk. Det er bare at rejse sig fra sofaen og lade være med at ryge så mange bandborger som tages for Socialdemokratiet på et tidspunkt udtalt. De mennesker har typisk ingen erfaringer med selv at være ledige, og du ser ikke dem stå foran hverken Danske Bank eller Skat og demonstrere. Det er altid nemmere at slå eller sparke på nogen, der allerede ligger ned. Og det er altid nemmere at ned nedad en opad. Og hvor mange af dem, som hunder ledige borgere, har mod til at turde gå imod magten og dens repræsentanter? Spørgsmålstegn. Prik, Politikere og politiske partier samt topbosser, altså Socialdemokratiet, IKL, KL, Landsbring og flere borgerlige partier, demoniserer direkte ledige borgere i Danmark. Diskursen er, at fysisk, psykisk handicap er et mentalt spørgsmål. Og ledighed, det er Og dogenskab, de skal straffes. Og bare roligt, det bliver det også. Ledige i borgere i Danmark, de kommer ikke til ord. Altså, det er sådan, at selvom vi har nogle øh, public service øh, kanaler, der er skattefinansieret, øh, og i øvrigt har et, et bredt samfundsansvar for, at udsatte befolkningsgrupper i Danmark også kommer til ord i medierne, så kan du godt glemme alt om det, fordi det er sådan i Danmark, at Ledige borgere i Danmark, og specielt dem, der er på kontanthjælp, de er A. for dumme, og alt det, jeg siger nu, er i situationsang, B. for grimme, C. for umeldende, D. for uvidende og E. for nemlig. til at de må udtale sig på deres egen vej. Der skal systemansatte eksperter og akademikere til at formidle, hvad dem, der er på fattighjælp, egentlig mener. Det er to, kan de godt glemme alt om. De udlægger jo det hele, når de både er dumme, grimme og de ikke kan udtale sig, og måske det også lige frem grimme tænder. Det ødelægger simpelthen en god stemning. Så væk med de fattige og væk med de ledige fra mediebilledet. Og hvem er så ellers på kontenthjælp i Danmark? Nu bliver det rigtig spændende. Jo, det er alle politiske partier. Det hedder så partistøtte og donationer. Stort set alle aviser. Det kalder man så for mediestøtte, og det er en direkte kontenthjælp til liberale erhverv og aktieselskaber, som for eksempel Berlingske, Politikken, Information, Ekstrablad, BT, Jyllandsposten arbejder med flere. Gå selv ind og kig på mediestøtten, der bliver hældt direkte ned i de her store dagblade. Så er der landbruget, de får støtte fra EU. Så er der erhvervslivet gennem diverse erhvervsstøtteordninger. Kongehuset, ja det kalder vi sikkert lige kontanthjælp. Det hedder Abanas, det lyder også flot. Så er der diverse projekter, kulturbegivenheder, events og så videre, som også er støttet af staten og skatteyderne altså kontanthjælp. Så er der kommunale turistorganisationer og erhvervsformer. Det betaler skatteyderne også til. Så er der regionale teatre. Nogle af dem modtager massiv kontanthjælp, med glemmer at nævne det på deres hjemmesider. Og det betaler kontanthjælpsmodtageren også til, selvom de ikke har råd til at gå i teatret. Fortsæt selv listen med kontanthjælpsmodtagere i Danmark. Vi kalder det bare noget andet. Men dem sparker de borgere, der mener, at de ledede borgere af NAS Røv, ikke ud efter. Og de kan jo så også gå ud i medierne og svare igen, for de har jo adgang til medierne. Det kræver så også mod at sparke op af. Det kan jo være, at de mennesker, der gerne vil sparke på de ledede borgere, ikke har mod til at sparke op Det må de jo selv finde ud af. Så næste gang du som borger i Danmark mener, at du har håneretten, fordi du selv har et ordentligt arbejde og en fast indkomst, så skulle du måske lige tænke på de forhold, jeg har gennemgået her. Og hvis det ikke er nok til dig, ja, så har vi i Danmark en social modstandsbevægelse, der er parat til at argumentere for deres sag. Og de ved og har på egne kroppe erfaret, hvad det koster at være ledig, langtidsledig i Danmark. Fysisk, socialt, økonomisk og fysisk. Og jeg skulle lige så sige, at de er til at gå til stålet og der kommer også et kommunal- og folketingsvalg på et tidspunkt. Her er det politikernes held, at mange borgere på overførsindkomst slet ikke stemmer og slet ikke føler sig inviteret indenfor, når der skal holdes de traditionelle og ekstrem kedelige vælgermøder, hvor de politiske partiers partisoldater de sidder og klapper hemmeligsløst hele tiden. Det er det, der går ud på. Og der er også plads til dig i Og hvis det er så fedt at være ledig, så prøv det selv, og så udtaler bagefter. Vi snakkes ved.